Jeg sætter mig ind i dark. Frederik Fejder, hvad laver du? Nå, de er smart, det der. Fuck, han er nede, der. You guys got them tactics, I know. Hvor gemmer du hen, Mike? Kommer fra A. Jeg sidder i dark. Hvor fuck sidder du derinde? Are you sure about that? Okay. Han kommer nu, han bliver confused nu. Ja, han går videre. Hey Mike! Hvordan kunne du ikke ramme? Bro. Kammerat, bror, mand. Hvad laver du? Ja, nu når han. Ja. Okay, jeg køber AWP. Jeg køber AWP nu, ikke? Spotter. Hvad var det der, jeg står og skyder på 10.000 Okay, bro, gange, og han er okay, dør. bro? Han har et eller andet warpack. Du købte ikke lige AWP uden at købe armor, vel? Hold da kæft. Spurg. Så ved man vej fra Jylland. Okay. Du har bum, mand. Han er ramt! Du har bum. Ja, vi går langt af. Ej, Okay. Han har hørt skat ned til 3 HP. Hallo, dreng, vi går langt af, okay? Ja, det gør vi bare nu. det går. Fuck, mand. Det var godt, det der, Alec. Hop ud af spot. Jeg skal hoppe ud. Ja, det skal du nemlig. Hvem bliver din egen? Fucking ikke sejt, nej. Jeg kan ikke ramme. Hat. Der sidder 2 bag. Spil af penge og køb den AWP, der er jo ikke til noget for fanden. Så er det godt, jeg ikke kan købe. Hold nu kæft, din fucking BT'er. Så for fanden. Så tog du ham i stedet for, Alec. Hallo, det er jo fucking ikke godt, når jeg ikke lytter til taktikker. Kan Jeg vi synes ikke bare, prøve, jeg synes, vi kan i basen. kan vi ikke bare lige prøve at rush fuld B, måske? Det kan vi godt prøve måske. Så er jeg tilbage. Sorry. Prøv at leve i Pokemon. Og I skal ikke stoppe, I skal bare videre. Er du sindssyg? Okay. Skal vi videre? Det er jo... Han er ramt i hovedet. Det er godt job, det der derinde. Hvad fanden? Jeg brændte lige ihjel. Hvordan kunne du dø i ild? Jeg ved ikke, jeg fik den i hovedet. Der kommer en for CT, en for CT. En på spawn her. Ja, som man siger, en på CT. En for dark, en dark. En dark. Ja, det er fucking rigtigt, mand. Og de synes, Okay, man. og de synes, det er så pisse sjovt. Jeg synes, så kom han på det tidspunkt. Kig, kom nu! Så gør det noget V! Har han kit? Det har han ikke. Han kan ikke nå det! Okay, Løb dit kujon. Bang. god mand, det skal bare med bag senere. Don't be a loser. Bare er det fusion. Don't be a loser, bare et diffuser. Ja, re-rush full kort af. Ja. Jeg prøver at tage noget midt. Nej, det gør du fucking ikke. Det spiller her, du går fucking lidt, mand. Kort af! Der er 2 B. Okay, vi er kort af. Kom. Det er orden, kom. Ej, men så kom, mand! De flytter sig bare ikke. Ej, men hvad, de ikke fatter, mand, de fede idioter. Ej, det er simpelthen spild af penge at købe den AWP. Hvad laver han, mand? Kæft. Vi går videre, B. Ja, og han går langt af, ham der idioten. Døde han bagfra, det gjorde han. Pluk ham! Quickscoped. Så lidt det. Hold da ikke. Så du det? Hvad din idiot, mand? Nej! Nej! Jeg kunne bare se ham! Første skud. Seriøst, han stod nok i kigge på det. Sådan 8 sekunder, han sad bare. Åh, det